Godmorgen og velkommen til Børne-MGP 2011. Wow. Mit navn det er Peter Myggen. Yeah! Og vi starter lige. Hey! Yeah! Vi starter lige med noget opvarmning. Og jeg er jeres vært, Peter Myggen, og så laver jeg lige introen. Så får jeg lige at vide i min øresnegl, at jeg skal lade være med at lave introen. Og i stedet for at byde velkommen til Mette og Clara. Hey. Velkommen til. Tak. Yeah. Hvad hedder jeres band? Wow. Vi hedder Spark til dåsen. Spark til dåsen. Okay. Og hvad hedder den sang, I gerne vil synge for os? Den hedder Mobbesangen. Okay, hey. Og jeg synes, at det er helt fantastisk, at et par unge talenter som jer kaster jer over sådan et alvorligt emne som mobning. Okay. Men, tag godt imod Spark til dåsen med Mobbesangen. Hey. Den her sang, den går ud til alle jer, der går og mobber. For man må ikke mobbe. Hvis man ikke kan finde ud af det. Han går og hedder Myggen, og han er bleg. Hans øjne kigger hver sin vej. Han tror, at han har venner. Han lugter lidt af løg. Han er så super klaro med mega kikset tøj. Hey. Han er en randespade, det store kvej. Han står i rollen som store kaj. Han trænger stadig vejret, og det er virkelig skørt. Han er en fucking taber, der sælger skrabeløg. Okay, jeg tror lige, jeg går ind og laver det derude. Hey. Hej. Okay. Fucking lytte af det, Når vi har taget Myggen, så graver vi ham ned og smører ham i hovedet med lortet brandged. Okay. Tak til Spark til dåsen med Mobbesang. Myggen, gå med. Okay. Husk at sætte på nummer 4. Okay. Det er nummer 4. Okay. Myggen, lad lige være.